Hey folkens, altså det er min minus, at vi måske skulle nytte lidt, fordi det tager så lang tid at blive stor. Men ellers vil vi bare prøve at blive endnu større. Kæft, alle dør lige nu. Bare vent lige om lidt, så dør ham den røde. Og den lille. Min forside, så havde ret. Undskyld, jeg er lidt has i dag. Den er god stor. Vi er 23.000. Jeg tror måske, jeg klipper lidt i optagelsen, sådan, så den ikke bliver alt for lang, hvis det bliver rigtig stor. Hej Linus. Det gør du bare. Hvad? Jeg tror, vi vil sige rigtig mange tak, fordi I så med. Ja. Hej hej.